Goddag. Goddag. Jeg hedder Jørgen Christensen. Det er Steffen Anders. Det er godt. Du er her i Hjortshøj Kirke sammen med mig. Det er jeg. Fordi du har læst en bog. Ja. Hvad hedder den bog? Den hedder Lisbeth Dasse. Okay. Hvem har skrevet den bog? Det har du stærkt. Ja, det var spændende. Ja. Så er vi kommet til den del, hvor du lige skal sige en lille resumé. Det kunne være dejligt. Jamen det er det. Må jeg udtrykke det med sang? Nej, desværre. Okay. Det handler om en lille knægt, som har et meget tæt forhold til sin far. Og ja, han er ikke så god i skolen, og så, du ved, det er svært for ham, lille drenge. Og han får nogle nye venner og så. Og så sker der det en juleaften. Hans mor er sygeplejerske, skal lige siges. Hun er så sort tjern. Så sker det en juleaften, at hendes mor og hendes far bliver skilt på tragisk vis. Kan det læses til? Og moren vil have den lille knægt med hende til en anden familie. Den anden familie afhænger af en far, Torstensen, og en datter. Det første brud, han taler meget om Torstensen, men det er sgu gode med. Det er super, altså. Det er dejligt. Det er godt med venskab, altså. Ja. Var det det? Ja, det er sådan set. Altså, det er jo en god bog, altså. Ja. Det er det. Hvad karakteriserer den bog der, du har læst? Du skal lige huske en gang, altså. At jeg siger. Så hvad der lige gør den helt speciel? Nå, ja. Jamen, det der gør mit sprog specielt, det er det dejlige nutidssprog. Nutidssprog? Nutidssprog, dejligt. Det er fedt. Ja. Vi har... undskyld, er det ikke? Undskyld. Er det lige slukket? Vi kører videre. En lille teknisk fejl. Vi kører videre. Ja. Er der andre bøger, som lige sådan... Nej, lige meget. Hvad synes du selv om bogen? Jeg synes, den er god. Umiddelbart vil jeg sige... 5,5 ud af 6 stjerner. Okay, 5,5 ud af 6 stjerner. Det er meget tæt på 6. Vi siger tak herfra. Hvad? Det. Er ikke mere?